Vi har den der Joan Osborne, If God Was One of Us. Og vi så der er kun fire sådan set akkorder, de vigtige akkorder. Den der er 9, kan lige vise hvordan det er. Så den første akkord er F mol 7. Den anden akkord er D, A og E. Her eller E her. Den der D, den bliver D add 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så i stedet for den, så er det. Okay. Når vi spiller selve melodien, så, eller akkompagnement, så kan man spille på to måder. Eller dobbelt så. Og langsomt.